Jamen, da jeg var færdig nede i Vestjylland, jamen, der havde jeg brug for en klub, hvor at man havde nogle store ambitioner, hvor at fundamentet i klubben var på plads. Det vil sige, at man har en kultur og en masse traditioner. Det er noget, som jeg synes er vigtigt. Så var Lyngby også et hold, som havde en masse dygtige spillere, som havde vist, at de var tophold i første division. Og jeg kunne godt tænke mig at være med til at tage ligesom, det næste skridt i sådan en klub. Så der var rigtig mange gode grunde til at vælge Lyngby. Og efter at have været her en måneds tid, er jeg også overbevist om, at det var den rigtige beslutning. Ja, det er klart, når man er blevet 34 år og har spillet fodbold professionelt i 16 år, så må man have noget erfaring og noget rutine, som man kan bringe med ind i både i den daglige træning, men også i kampene. Men udover det, så er min rolle selvfølgelig at fylde rigtig godt op i angrebet. At kunne hjælpe holdet med at holde fast i bolden. Og så selvfølgelig husere inde i feltet, hvor jeg selvfølgelig også skal score mine mål. Man kigger selvfølgelig også på, hvem der er træner og assisterende træner. Og jeg kender David fra min tid i Midtjylland og ved, at han er hvad hedder det, dybt engageret i det, han laver. Han vil det 100%, og da han så hvad hedder det, snakker med mig inden, at jeg valgte at tage til Lyngby, var det selvfølgelig også vigtigt at vide, at han bakker fuldstændig op, både om projektet, men også om mig som spiller. Så det var rigtig vigtigt. Der kan man tydeligt se, at det er en klub med en historie, at spillerne i forvejen, dem der har spillet her noget tid, de kender hinanden rigtig godt, og man er enige om, hvordan man gerne vil spille fodbold, og hvordan man gerne vil agere som menneske og fodboldspiller. Så er det en klub, hvor man også kan mærke, at man vil noget med projektet. Der er fuld knald på til træning hver dag, og så er der en masse dygtige fodboldspillere. Det gør det også sjovt at være med til at prøve ligesom at indfri de kvaliteter, der er. Og man skal også sørge for at være skarp for at kunne følge med. Det er alfa og omega, at man vil noget med det, man laver, og jeg vil gøre en forskel her i Lyngby, og jeg vil være med til at rykke op i Superligaen. Og hvis man ikke kan finde motivation i det, jamen, så skal man stoppe helt med at spille fodbold.